Web 2 beviset, helt ud i skyen. Hvorfor har CFO udviklet Web 2.0 beviset? Udover at sælge nogle kurser, så har CFO ydelser det samme omdrejningspunkt, at forbinde teori med praksis, og støtte undervisere i at implementere forskellige typer af læremidler, både digitale og analoge. Web2 beviser, at kursus der er sat i verden med det formål at støtte undervisere i at implementere netdreven læringsteknologi i forhold til uddannelsespolitiske mål og den seneste forskning og teori på området. Hvad er argumentet for at anvende læringsteknologi. Forudover, at eleverne skal have digital dannelse, peger diskursen omkring IKT i folkeskolen på, at motivation og effektivitet er primære argumenter. Vi mener. Argumentet for at integrere læringsteknologi i skolen skal begrundes med, at vi gør det for at kvalificere elevernes læreprocesser og fordi eleverne skal lære mere og dybere. Effektivitet og motivation er helt fint, men kan ikke være de afgørende argumenter for at anvende et i skolen.